Her er en sag fra retten i Hjørring, og den handler om en sag fra Ankestyrelsen, og det er en prøvelse af Ankestyrelsens afgørelse om tilbagebetaling af for meget udbetalt erstatning for erhvervsevne tab. Og den er så 25 sider. Jeg er nu inde i mit ChatGPT-system, og jeg trykker på plusset. Add files. Files and videos. Og jeg vælger dommen. Den bliver så uploadet nu. Til at starte med, så skriver jeg faktisk ikke noget. Jeg trykker bare på send. Og ser, hvad den siger tilbage. Den læser så dokumentet nu. Nu har den lavet en juridisk analyse af dommen, og den har delt op i de forskellige afsnit. Først sagens kerne, derefter parternes påstande, de faktiske omstændigheder og rettens vurdering. Endelig er der et resultat og kommentar til det. Men lad os tage det enkeltvis. Sagens kerne. Sagen omhandlede om en borger uberettiget og mod bedrevidende havde modtaget for meget i erstatning for tab af erhvervsevne, efter hun fra 1. maj 2019 var overgået fra ledighedsydelse til et midlertidigt flexjob. Ankestyrelsen havde truffet afgørelse om, at hun skulle tilbagebetale den del af erstatningen, som hun uretmæssigt havde modtaget fra 1. juli 2019 og frem. Parternes påstande. Sagsøger, repræsenteret af FOA, påstod, at hun ikke skulle tilbagebetale beløbet, subsidiært af sagen skulle hjemmevises til Ankestyrelsen. Ankestyrelsen påstod frifindelse. De faktiske omstændigheder. Sagsøger fik i 2013 en arbejdsskade, som blev anerkendt i 2014. Hendes erhvervsevnetab blev fastsat til 60%, senere 70%. Den 1. maj 2019 blev hun ansat i midlertidigt flexjob, og efterfølgende blev erhvervsevnetabet nedsat til 40%, og arbejdsmarkedets erhvervssikring krævede tilbagebetaling af forskel fra juni 2019. Rettens vurdering. Det juridiske grundlag. Arbejdsskadesikringslovens paragraf 40a stk. 1 nummer 3, som bygger på almindelige formål og principper. Retten fandt, at overgang til flexjob og løn medførte en væsentlig stigning i sagsøgers samlede indkomst. Hun burde have indset, at denne ændring havde betydning for hendes erstatning. Det, at hun ikke havde fuld indsigt i beregningerne eller sagens kompleksitet, ændrede ikke ved, at hun modtog beløbet mod bedrevidende. Retten lagde vægt på, at hun blev vejledet om oplysningspligt, og hendes ændrede erhvervssituation var relevant. Resultatet. Retten gav Ankestyrelsen medhold. Sagsøger skulle tilbagebetale 30% af erstatningen for perioden. Der var ikke grundlag for hjemvisning. Kommentar. Dommen bekræfter, at selv en øget indkomst som følge af flexjob kan medføre tilbagebetalingspligt, hvis den skadelidte burde have forstået ændringens betydning, også uden at kende de tekniske beregninger bag ydelsen. Det stiller krav til oplysningspligt og god tro, men viser også myndighedernes begrænsede pligt til individuel vejledning. Så det er jo sådan set bare en halv side, og så har man alt fuldstændig klart og præcist, hvad der er sket, struktureret og let læseligt. Man kan også spørge videre, hvis man vil ind i nogle dybere detaljer omkring det, den har sagt. Så skriver man så set bare det her. Så nu har du lært, hvordan man analyserer en dom. God fornøjelse.